Hej så. Jeg har lige en lille statusopdatering på dag nummer 16. Jeg går hjemme. Jeg går hjemme sammen med min familie. Jeg vil bare lige fortælle kort om, hvad jeg laver. Jeg er primært sammen med familien. Jeg hygger mig sammen med dem. Jeg har en kone, der er højgravid, og hun er faktisk terminstato i dag. Så hende har jeg kunne gå og hjælpe lidt, og vi har kunne være lidt sammen. Kunne smøre noget mad. Meget mad faktisk. Vi er, nu siger jeg vi, fordi jeg er øftig, vi er meget sultne. Og, og det er super fint. Så laver jeg selvfølgelig også lidt praktiske ting. Jeg er formentlig ikke spændt lige så hårdt for, som nogle af mine kollegaer. Jeg ved, der går og sætter noget mere i stand. Så jeg skal ikke føre mig frem på nogle områder, men jeg går det med en lille malerpensel, og jeg klipper lidt hæk og slår lidt græs. Og så går jeg og glæder mig også til at komme tilbage til jer, vores kære kunder. Komme tilbage til butikken, komme tilbage til forretningen, få plejet mit behov for at sælge nogle biler. Så jeg glæder mig rigtig meget til også at komme tilbage, og det håber jeg, at jeg gør snart. Og jeg håber, at I vil komme op og sige hej og drikke en kop kaffe med mig og købe en masse biler, så vi kan få gang i det. Vi ses!